Værste sove til 4. Jeg sover. Dejligt, nu skal jeg sove. Det er dejligt at bo i dag. Der. Seriøst. Ja, flower moves. Nu er fint så. Hallo? Hallo? Hold nu kæft. Hold nu kæft for værste sover til. Hvorfor har jeg sagt ja til det her? Hvorfor har jeg overhovedet sagt ja til den her pisseaftale? Fint. Fint går.